Jeg hedder Birgitte Kosovic, og jeg er født og opvokset her i Danmark. Min mor er dansker, og min far er jugoslav. Min far har altid fortalt mange historier om sin familie fra Jugoslavien. Dernede der har man en tradition for at kunne fortælle faktisk mange generationer tilbage. Og derfor fortalte han mig altid en masse ret fantastiske historier, fordi Jugoslavien er et land, hvor der er sket rigtig mange ting. Jeg synes simpelthen, at det var det mest fantastiske at kunne fortælle en historie og lytte til en historie. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville skrive. Jeg har vidst, at jeg gerne ville skrive lige siden jeg skrev første gang. Jeg kan huske det, da vi havde lært et bogstav om ugen i skolen, og vi skulle prøve at skrive første gang, og vores lærer pludselig meget bestyrtet havde noget meget vigtigt at sige, og det var, at vi skulle huske, at der skulle være mellemrum mellem ordene. Og jeg kan huske, at det var selvfølgelig ikke, fordi jeg skrev noget, der på nogen måde var vigtigt, men jeg havde faktisk sådan en helt klar fornemmelse af, at jeg skulle være forfatter, og jeg skulle skrive historier. Det dobbelte land handler om min fars familie fra Jugoslavien, med udgangspunkt i min fars onkel, som var borgmester og partisekretær i Dubrovnik, og som var en meget kendt politiker i området, fordi han var ukorrumperet og kendt for at hjælpe folk med deres problemer. Han satte også sit liv på spil for det, han troede på, fordi i starten af 70'erne var der en selvstændighedsbevægelse, som var meget stærk i Kroatien, og de opsøgte ham også derfra. Og ville have, at han skulle tilslutte deres sag. Og da han nægtede det, så truede de ham på livet. Og da krigen så brød ud i starten af 90'erne, der flygtede han og efterlod sin familie i Dubrovnik, sin syge kone og sin søn og barnebarn og svigerdatter. Og mens krigen stod på, så modtog han et brev om, at hans kone hun var faktisk død. Først nu, da han har modtaget brevet om farens død, og han tænker tilbage på den dag, da han tog afsted, går det op for ham, at han vist ikke havde taget sine solbriller af, mens de stod foran hinanden på parkeringspladsen, og hun ikke havde kunnet se ham direkte i øjnene, da de tog afsked. Det giver ham en vild fornemmelse af rastløshed i kroppen, som om et blik direkte fra øje til øje kunne have ændret noget som helst. De havde stået i entréen mellem de fyldte tasker på gulvet. Han betragtede hendes ansigt, mens hun rettede på hans krave. De sarte øjenlåg, den smalle, fregnede næse og de tynde læber. En gang, endnu før han havde kysset den mund første gang, havde han mærket, hvordan det ville være, når den tog imod ham, varm og levende. En gang var alene tanken om det som en eksplosion i ham. Hun så op på ham. Et ejendommeligt smil var isprængt hendes blik. Som om hun næsten tilgav ham alt det, han aldrig havde bedt hende om at tilgive. Som om han ikke måtte bekymre sig længere nu, og at han havde truffet den rette beslutning. Han så ned af sig selv, som for at tjekke sin beklædning, og der var synet af hendes hænder, som strøg ham over brystet. Han tog om begge hendes håndled, og mens han løftede hendes hænder væk fra skjortebrystet og kraven, smilede de begge forsigtigt og alligevel alt for meget, mens de så hinanden i øjnene. Beslutsomt kærtegnede hans tommelfinger hendes håndled, inden han slap hende. Så hankede han op i taskerne. Bogen hedder Det dobbelte land, fordi Jugoslavien er en slags dobbelt land. Du kan ikke tale om Jugoslavien, uden at du i virkeligheden taler om mange forskellige lande. Det første Jugoslavien mellem de to verdenskrige, eller det kommunistiske Jugoslavien efter 2. verdenskrig, eller hele det indre fragmenterede land, Makedonien, Kroatien osv. Du kan også tale om alle de drømme om, hvad landet skulle have været, men som det aldrig nogensinde blev. Mens han sidder og nyder smagen af tobak, kigger han ud over dalen. Han skutter sig og får efterhånden øje på bjergene på den anden side, som store klipper, der er smeltet sammen i store klumper engang i tidernes morgen. De er ikke bare klipper, men hele landstykker, og på bjergsiderne kan man se aftegningerne af de engang underjordiske lag, der er blevet brudt op, og som nu ligger blottet mod himlen. Det virker næsten overnaturligt, at det hele er opstået og har dannet sig, som det har. Men han kan se det hele nu. Uden huse og vejspor, uden elledninger, markskæl og det brede flodleje støbt af beton, der løber gennem dalen. Uden bro, uden berøring og øjne, der ser. Uden alt dette er det, som om har en anden stilhed, og som om landet er et andet land,
hvor sommer bliver til vinter og vinter til sommer, år ud og år ind, helt uden for tiden. Jugoslavien, tænker han og inhalerer, det er en sindstilstand. Og selvom der er sket alt det, der er sket, og det næsten er, som om han kan mærke jorden vibrere under tanksene hele vejen ude fra Dubrovnik bag bjergene, er landet stadig det samme land, som det altid har været. Og folk kan kalde det Jugoslavien, de kan kalde det Serbien eller Kroatien eller noget helt andet, og folk kan kalde sig jugoslaver eller hvad de vil, og de kan elske det land, og de kan hade det, de kan slå ihjel for det, blive myrdet eller gå i døden for det, men landet er stadig det samme land. Alle steds nærværende, nøgent og uforstyrreligt, i mørke og stilhed, som om forekom det ham, at de alle sammen vandrede rundt på et kolossalt, tavst ansigt, uden nogensinde at opdage det. Hvordan kan et menneske gå fra at være, til at have kræfter til at sætte sit liv på spil for sine idealer, og så 20 år senere være et helt andet sted, og ikke have det mod til at gøre det, der skal gøres, og tro på det, han tror på, osv. Hvad er det, der ligger imellem de to punkter i hans liv? Og det har sådan set været den igangsættende kraft for at skrive historien, og det er det, det handler om. At vi oplever alle sammen i vores liv, at der er ting, som har konsekvenser, og som koster, og som vi måske kunne ønske, at vi havde gjort anderledes. Men at bordet fanger på en eller anden måde, og at man står til sidst og kan spørge sig selv, om man har mulighed for at gøre noget om, hvis man vælger rigtigt til sidst.